Sürenin boğum. Boğaya. Ne meru? Ben kendinden geri boğa. William, hvad foregår der? Mit hoved. Jeg kan huske, jeg var ude og køre med. Hvor er min datter? Har du haft en god dag i skolen? Ja. Hvad har I haft om? Kristendom. Nå, hvad lærte I sig i kristendom? Vi lærte om forskellighed. Jeg vil godt bede, at du og dig gjorde det. Hvad snakker du om? Du vidste godt, det ville ske. Hvad ville ske? Du følger nok fars fodspor. Det var din skyld hele tiden. Hvordan kan du leve med dig selv? Vi har levet sammen hele vores barndom, og så stikker du min familie i ryggen. Din familie. Far, kan vi godt høre den her sang, vi har lært i skolen i dag? Jo, selvfølgelig. Like mine.